Amy Fox her, og velkommen tilbage til min første top 5 video. Jeg har arbejdet på den her et stykke tid, og jeg har tænkt, jeg vil gerne lave nogle videoer, som er sådan lidt afspejlet mine personlige holdninger til forskellige ting, og jeg har begyndt at se rigtig mange top 10 og top 15 og top 20 og top 5 videoer på det seneste, og så tænkte jeg, jeg vil også lave en serie, hvor jeg laver en top 5 af mine yndlingsting. Jeg har allerede lavet en top 3 af min yndlingssoloen fra lang tid siden, og den kan I gå ind og kigge, hvis I tjekker min kanal. Men læg mærke til, at det er kun personlige holdninger, og hvis I har nogle andre holdninger, er I velkommen til at skrive med chatten eller descriptionen, så kan man, eller hvad hedder det, kommentarboksen, sorry, så kan man jo diskutere dem, like dem, og synes noget andet, hvis man har lyst. Men her starter med min første, som handler om spiludviklere og spildistributører, så jeg håber, at I kan lide denne her top 5, og tak, fordi I ser med. Nummer 5. Sucker Punch Studios. Det er firmaet bag Sly Cooper og Infamous. I hvert fald synes jeg, at det er... Ja, jeg synes måske, at de ryger på en femteplads, fordi de har lavet nogle rimelig fede spil. Og da jeg var lidt mindre, var jeg helt vild med Sly-serien. Og det er jo selvfølgelig også dem, Sly-senderne, som de har produceret de. Så jeg lavede Sly Thieves in Time. Det er faktisk et andet firma, der har, og jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men jeg synes lidt, at da de gik, solgte Sly til nogle andre, og de så begyndte at lave det, så synes jeg, at Sly-spillene er blevet dårligere. Men ellers over and over, så synes jeg, at Second Son er den fedeste titel, jeg har lavet so far. Og jeg håber da i hvert fald, at vi kan se lidt mere til deres spil fremover. Nummer 4. Det her, det er Maxis. De står bag ting som for eksempel Sims, Sim City 1, 2, 3 og 4, og naturligvis Spore. Alle tre spil, som har været meget populære, og de laver ikke ret tit spil, fordi at de spil, de laver, der er noget kvalitet i dem. Jeg har sådan lagt mærke til, at cirka hvert år til hver andet år kommer der et nyt Sims. Men jeg ved, om det ikke holder inde på et eller andet tidspunkt. Maxis har jo selvfølgelig været med til at lave en hel del ting, og jeg er meget fan af deres Sims. Men jeg tror måske, at deres Sims er min favorit på min side. Så Maxis er på en klar fjerdeplads. Nummer 3. Her har vi jo så Insomniac Games. De står bag titler som f.eks. Ratchet & Clank og Sunset Overdrive. Det er Sunset Overdrive er en af deres nyeste titler, og jeg vil sige, at det er et super fedt spil. Ratchet & Clank var meget populært, og det er måske derfor, de startede med deres, eller i hvert fald startede med deres popularitet. De startede faktisk med at lave first person shooter spil, men de gik hurtigt over til noget lidt mere børnevenligt. De har også lavet titler som f.eks. Spyro, og jeg kan ikke huske, hvad deres første spil, som var en first person shooter, hed, men det var FPS. Og jeg synes, at jeg synes personligt, at de ryger ind på en tredje plads, fordi de laver en helt lille sjov ting, og jeg kan egentlig godt lide deres spil. Nummer 2. Her har vi jo Activision. De står bag titler som for eksempel Call of Duty og Destiny. Activision er et super fedt og meget stort firma. Jeg vil jo sige, at Activision måske fortjener andenpladsen helt klart, fordi at de har lavet Call of Duty. Call of Duty har været en af de mest populære gaming-titler ever. Og jeg vil sige, at det er en af de hurtigst solgte spil ever. Til gengæld så kan man jo sige, at GTA 5 faktisk var meget hurtigere solgt her, da den kom. Men GTA 5 er nok en undtagelse, fordi Rockstar er jo faktisk lidt større. Men jeg er ikke så glad for Rockstar, for jeg kan ikke lide deres spil. Jo, jeg kan godt lide GTA, men Activision vinder det her over Rockstar, fordi at Activision laver FPS-spil. Og jeg er meget inden for FPS osv., så jeg tror, at Activision fortjener det her mere, end Rockstar ville have gjort. Men til alle jer Rockstar-fans, så vil jeg sige, at Rockstar er et fedt firma. Men det må blive en anden gang, desværre. Nummer 1. På vores første plads, der havner Ubisoft. Ubisoft er en af de fedeste firmaer ever, synes jeg. Jeg er en kæmpe fan af Watch Dogs, som er en af deres nyere titler. Jeg er kæmpe fan. Så Ubisoft, de står bag i spil som Watch Dogs, Anno 2070 og Assassin's Creed. Så I kan godt se, Ubisoft er virkelig bare et firma af passion. Jeg vil også sige, at de har faktisk lavet et easter egg, som jeg først fandt ud af her forleden i Watch Dogs, som blander Assassin's Creed og Watch Dogs lidt sammen, så jeg kunne egentlig godt regne ud, at de har lavet det samme, men så tjekker jeg lige på nettet, og det har de faktisk lavet.
Så Ubisoft med deres sorte hul, som vi alle sammen genkender som logo, er et super fedt spilkompagni. Jeg vil sige, de vinder en førsteplads med 100% garanti her. Så Ubisoft, du er vinderen af min første top 5. Congrats. Så det var min første top 5. Kan vi lide den, og hvad har I med forslag til, hvad I måske synes? Skulle jeg implementere Rockstar Games, fordi jeg overvejede det kraftigt, eller var der andre spilfirmaer, som jeg synes, der bare var endnu federe end dem, jeg har valgt? Skriv kommentarerne, jeg vil rigtig gerne høre, hvad jeres mening er, og om jeg havde placeret dem her korrekt, om der er noget andet, I vil synes, det skulle have været i stedet for. Jeg vil rigtig gerne høre fra jer. Så jeg håber ikke, og vi ses alle sammen næste gang, og tusind tak for det, som er min første top 5 video. Hej hej, folkens.